Det hele startede med et telefonopkald om noget helt andet. Vi spurgte Rasmus Jarlov om eksempler på, at folketingspolitikere arbejder under stress. Så ser jeg så, at i løbet af dagen, så har der så været indsendt et til hastebehandling i Finansudvalget. Og hvis jeg ikke svarede på 2 timer, så ville jeg blive taget til indtægt, hvor jeg stemte for. Han fortalte om, hvordan Folketinget fik ganske få timer til at godkende et køb for flere milliarder kroner hos den israelske våbenproducent Elbit Systems. Vi synes jo, sagen her er meget principiel, fordi den handler om, at Folketinget skal have retvisende oplysninger, for at vi kan træffe gode beslutninger. Det blev begyndelsen til en historie, vi endnu ikke kender afslutningen på. Men hvor vi indtil videre har oprullet, hvordan Forsvarsministeriet misinformerede Folketinget af flere omgange. At der var et påfaldende sammenfald mellem et hemmeligt forlig mellem Forsvaret og Elbit, og så milliardindkøbet af de Elbit-producerede kanoner. Og ikke mindst, at der var graverende fejl i Forsvarsministeriets egne redegørelser om sagen. Med andre ord, der var dele af redegørelserne om forkerte oplysninger, som indeholdt forkerte oplysninger. Alt sammen på et kritisk tidspunkt, hvor Danmark igen opruster til et Europa i krig, og hvor det er vigtigere end nogensinde, at de demokratiske spilleregler overholdes. Vi arbejdede i månedsvis, aktindsigt for aktindsigt, og via dybe baggrundssamtaler med kilder, der ellers holder sig langt fra offentlighedens søgelys. Artikel efter artikel dokumenterede vi nye lag i en skandale, der til sidst tvang forsvarsministeren til at iværksætte en advokatundersøgelse. En undersøgelse, der endnu mangler at blive offentliggjort. De vigtigste konklusioner udestår endnu. Hvem vidste hvad, hvornår og hvem besluttede hvad. Men allerede nu står det klart, at Forsvarsministeriets departementschef blev forflyttet, fordi Forsvarsministeriet havde mistet tilliden til sin vigtigste embedsmand. Og at flere af nøglefigurerne fra det, der blev kendt som Elbit-sagen, siden har skiftet job. Når advokatundersøgelsen engang lander, vil Altinget selvfølgelig følge den til dørs og forsøge at besvare alle spørgsmålene om, hvad der egentlig skete, da Danmark købte israelske våben for milliarder af kroner.